middelalderen skelnede man ikke mellem åndssvage og sindssyge. Man mente dengang, at kroppen bestod af 4 væsker: jord, vand, luft og ild. Der skulle være balance i dem, men hos syge mennesker var væskerne i ubalance. Nogle mente, at kroppen var blevet overtaget af onde ånder, altså djævlen, som prøvede at udlægge Guds skabning. Dengang var det familiens ansvar, hvis man havde fået en ikke-ønske, altså en, der var sindssyg eller åndssvag af visse årsager. Kongen, som dengang havde magten og alt styret, var altså den, der bestemte straffene. Kongemagten tog sig ikke dem, som ikke kunne klare sig selv, men lod dem være syge og næsten syge. Hvis den uønskede lavede ballade, var det også familiens eget problem, og de måtte derfor selv døje med omkostningerne og den syge derhjemme. Blev den uønskede syg, eller gad familien bare ikke længere have den uønskede, jagtede man det bort og overlod dem til sig selv. Enkelte kom til at bo på anstalter, som blev opholdt af kirkerne. I renæssancen var der enevældigt styre, og man mente, det var med Guds vilje. Der blev ofte brugt brutale straffe, hvilket resulterede i mange flygtede, blandt andet psykisk syge og handicappede. Siden middelalderen havde man anbragt de sindssyge celler, så de ikke var til fare for andre. Ofte var der fyldt på arbejdsanstalterne, og de psykisk syge blev derfor anbragt sammen med de pestramte i andre lader. I 1605 oprettede Christian IV et tømmerhus for børn, hvor de skulle arbejde og lære håndværk, som de kunne bruge, når de blev voksne. Forholdene var elendige, og de indsatte smittede hinanden med alvorlige sygdomme. Fra 1690 til 1780 blev det kendt oplysningstid. Filosoferne skrev om menneskets fornuft, hvilket ændrede folks syn på kriminelle, sindssyge og andre afvigere. Man mente, man kunne ændre samfundet og afvigerne. Dette skulle ideelt ske ved, at afvigerne blev anbragt på institutioner med ny teknologi. Man mente, det ville bearbejde og ændre deres personligheder. Senere hen mindskede man også straffene, hvilket uheldigvis førte til mere kriminalitet, specielt i de store byer. Man opførte 2 systemer, da der var uenighed om isolation og disciplin. Det ene var opkaldt efter Auburn-systemet og det andet Pennsylvania-systemet. I Auburn-systemet arbejdede de i fællesskab om dagen, dog uden at tale og med hård fysisk afstraffelse for overtrædelse af disciplin. I Pennsylvania-systemet var isolationen total, men afstraffelse var der ikke. De arbejdede i deres celler og gik med huer for at dække ansigtet, da man skulle angre sine forbrydelser. Auburn-systemet havde flest tilhængere, men i EU foretrak man Pennsylvania-systemet. Senere begyndte man at skelne mellem sindssyge og åndssvage. De åndssvages tilstand kunne ikke forbedres, men det kunne de sindssyges. Man opfandt herefter metoder til helbredelse af de sindssyge, hvoraf man mente deres tilstand var opstået ved alt for stærke følelser, og de skulle knækkes ved at gøre dem bange. Man brugte tortur, og patienten underkastede sig herefter. Nu blev patientens sind opbygget ved at fjerne torturen lidt efter lidt. Hvis patienten adlød lægen uden tvangsmidler, mente man, at han var rask. Efter et år ændrede metoden til helbredelse af sindssyge, da den blev udsat for kritik. I anden halvdel af 1800-tallet udgav den engelske naturforsker Charles Darwin bøger om menneskets, dyrets og planternes udvikling. Man begyndte at tale om arve- og racehygiejne, da man skulle have børn fra samme race, da det ellers ville skade egenskaberne. Man opfattede livet som en levende organisme, f.eks. et æbletræ. Ligesom at gartneren skulle passe på træet, skulle staten passe på mennesket, for at der ikke ville ske opløsning i samfundet på grund af raceblanding. De degenererede var ikke kun en raceblanding, men også nogle med dårlige egenskaber. Man mente, at dette var hovedsagen til arvierne. En professor nåede frem til, at alle var født kriminelle, og det fremgår af bestemte ansigtstræk og kropsform. Staten gik dog ikke så langt, at man anholdte folk med kriminelle træk, men dette fik betydning i anklagerdommen. Nu begyndte folk at få hjælp af staten med blandt andet institutioner. Arvierne fik jo børn, hvilket bragte egenskaberne videre. Da man mente, at arvierne fik flere børn, var man sikker på, at samfundet ville gå i opløsning senere hen. Nu greb staten ind, og arvierne blev delt ved køn. I 1920-1930 blev Danmark anset som forbillede på grund af sterilisation, hvortil andre indførte de samme love. Tyskerne lavede et medlidenhedsprogram, hvor de sindssyge, åndssvage og andre med arvelige sygdomme skulle aflives. Aflivningen foregik med indsprøjtning, gas eller kulinte. Myndighederne holdte så vidt muligt dette hemmeligt, og familien blev fortalt, at den syge var død af en anden sygdom.